hende med mig. Det er det mor, der står der? Nej, det er mormor. Mormor. Det var kompliment. Den sidste lørdag før valget til Folketinget den 29. oktober 2022 blev Søndergade i Horsens fyldt op med partier. Der blev givet mange valgløfter, og for at få det hele til at glide ned hos vælgerne, var der frugt, pandekager og ikke mindst bolsjer. Socialdemokratiets ungdomskor, DSU, sang på fuld hals. Den helt store begivenhed var, da kampagnebussen med statsminister Mette Frederiksen endelig ankom til Horsens centrum. 14 partier havde et brændende ønske om at komme i Folketinget. Ikke alle partier var repræsenteret på Søndergade. Uanset partifarve var stemningen god og seriøs, og det var tydeligt, at kandidaterne fra de forskellige partier personligt udviste respekt over for inkarnerede modstandere. Ja, i dag var jeg faktisk. Det var jeg faktisk lige alene. Men jeg fik en til at hjælpe mig til med at stille op, så det er egentlig okay. Men vi har jo et fint samarbejde med Horsens. Delvis, og hvor meget ligger man vægt i det her? Og... Ja, det er det. Og det er også mange gange. Og det er hvordan fortolker man det. Jo, og så har jeg faktisk... Når Mette F. marcherer ind. Og sikke fantastisk velkomstvejr. Det er helt strålende. Det er så meget dejligt. Der er mange mennesker, der glæder sig til at se dig. Dejligt, jeg glæder mig også. Vi har en gage. En gage? Du er i Horsens nu, Mette. Du er i Hej så. Gerne på ferie, skal vi lige vende os om og sige hej. Ja, men det kan vi godt gøre. Men I har vi studeret sammen i byrådet. Vi har et rigtig godt byråd, ja. Det har godt samarbejde. Vi snakker, ja, ja, vi arbejder godt sammen. Ja. Ja, Thank you.